også det, han laver også det oven i den jo. Men jeg står på tegner, og det er så på du... Der, det bliver ikke alles. Han prøver simpelthen bare at stoppe. Så er der ikke sådan det der med det der tryk udefra, og Henrik Seifert, der siger, kom med pladen nu? Ja, det og... siger han. Ja. Men det får han ikke? Det får han først, når den er god. Ja. Ja. Så han får ikke en julehandel med? Ej, vi springer julehandlen over. Det når vi ikke, tror jeg. Eller det kan man på, om det er julen 2016. En, to, måske er det meget dansk, og det er i hvert fald meget menneskeligt, at give fanden i vold, når momentet er der, sammen. Men i Danmark er vi også blevet førende i skilsmisser og brud. Vi brænder tit helt ud og bliver nødt til at sige farvel, og ikke altid tak. Lukke og slukke, når der ikke er mere at hente. Rockbandet Dizzy Miss Lizzy kender alt for godt til det at splitte op. De har været hele turen igennem, endda et par gange. Jeg har fået lov til at cirkulere rundt i periferien, mens de endnu en gang rejser sig af asken. Men den her gang med en bunden opgave, nemlig at skabe noget nyt til at binde dem sammen. Bogstaveligt talt at finde melodien en gang mere. Er Tim C. her i nærheden? Lige inden han går til højre. Er det ham, der holder jer beskæftiget, eller? Ja. Ja, Tim Bæs. Goddag, min ven. Undskyld, jeg forstyrrer. Hold det vundet. Rykker du alt ud i det nye studie? Ja, fordi det her har været sådan lager for alt muligt, ikke? Altså, for dit, eller hvad? For mit, ja. Og også noget turproduktion, så ikke nødvendigvis bare guitar, men også gamle lys. Ting og sager, ikke? For ting, man har haft med på tur. Så er det bare stået der. Men nu får vi det her studie, så kan, ja, så kan meget af det komme derude. Så sådan løst anslået, hvor mange guitarer, det ved du ikke? Pas. 20? 25? Ja. Det er noget svineri, men, men det er jo også mit værktøj. Ja, ja. Nu genomdager jeg jo noget. Ja. En tusse gammel setliste fra efteråret 1996. Og det, jeg synes, der er lidt interessant ved den her, det er måske, at vi vælger at slutte af med et gammelt Sex Pistols-nummer. Anarchy in the UK. Og hvis der er noget, vi aldrig har været, så må det siges at være engelsk punk. Ja. Den her tur slog bandet ihjel. De der sådan 20 koncerter i Danmark, som var 20 for meget, ikke? Og som virkelig gjorde os trætte. Mm. Det sidste job var i Odderhallen. Og der kan jeg godt huske, at vi sådan ligesom, fordi der ikke var nogen planer i fremtiden, at der sådan sagde vi anderledes farvel, end vi ellers normalt til gjorde. Til hinanden? Ja. Altså da I går ud? Efter den dag, ikke? Altså sådan ligesom rundt af dagen, med at sige farvel på en lidt anderledes måde. Måske vi har vidst et eller andet. Ja. Tim Christensen er den kunstneriske kerne i Dizzy Miss Lizzy. Martin Nielsen og Søren Friis har altid, umærkeligt, været skyggerne omkring ham. Og alligevel ved de hver især, at mangler der en, så falder bandet, lyden, historikken, grunden til, de er der.
Sangen Silver Flame står fortsat som et slags fadervor i dansk rock. Den der guitar-solo, der er en firesporet motorvej tilbage til alt det, vi var. Dizzy Miss Lizzy river lydmuren ned med et brag i starten af 90'erne. Tre dunede drenge, som de er, da de vinder DM i rock, nærmest på målfoto, foran Kashmir i øvrigt. Måske er det det, man kalder at peake for tidligt. På få år udgiver bandet to albums, der begge, helt uhørt, sælger i sekscifrede antal. Men i slutningen af årtiet er det slut. Der bliver egentlig ikke smækket med døren. Den går bare i. Og selvom de forsøger med en reunion-tour i 2010, ja, så bliver det uforløst. Næsten forudsigeligt. En stille opløsning. Nu er det 2015, og de hænger sammen igen. Den lille bassetrummer. Ja. I omvendt land? Nej, okay. Det er hårdt at være musiker. Ja, det er røvhårdt. Det er den der, som jeg snakker om, som godt kunne lyde mega fedt på bass. Er ikke højtaler i her, eller? Nej, det er der nemlig ikke. Jeg forstår ikke, hvor kabinettet er. Er der sådan et element af i det her, at man lige trækker vejret nu og tænker, okay, nu er vi tilbage i... Altså med, at nu starter det lidt igen, ikke? Altså, nu hedder det en øver, og nu hedder det noget med et album. Og... Ja. Det er ligesom, når vi bare mødes, så falder man sgu bare ikke ind i det gamle, men i, hvad kan man sige, det nye. Det bliver lidt noget andet den her gang, ikke? Altså, vi skal ikke bare ud og være der stand, vi skal også komme noget nyt, ikke? Ja. Og da vi gjorde det i 2010, der var det jo så uden nye ting. Og der var det svært at holde, at lægge låg på det der. Og så bare at sige, nu spiller vi bare det gamle, og det er også fedt nok, men også gerne videre. Mm. Det bliver fast base, det her. Så det er plug and play, og så finder man ud af på en eller anden måde, hvad der kommer ud nu? Ja, simpelthen. Og så ved vi, hver gang vi sådan flytter base, så sker der et eller andet. Ja. Der skal nok også ske her. Det håber jeg i hvert fald. Ja. Okay. Det er godt. Rock and roll. Det er Martin. Hej Lasse. Ja, okay. Ja, det er fordi, vi er lidt presset på tiden, så jeg ringer lige til dig om halv times tid. Skide godt. Det er godt. Tak for hjælpen. Hej. Nu skal vi bare... skal vi lige... Altså, det er altid svært, når man spiller live samtidig. Så falder ned efter weekenden, og så går vi i øvelokalet, og så får du op og køre og gnister og sådan noget. Ikke? Altså, ja. Der er altid et lille indløb for ligesom at mærke markedet. Et par nye singler, de første i 19 år, er blevet sendt ud hen over vinteren som en slags efternøler. Forventningen er overraskende massiv, og forårsturnéen bliver udsolgt på få timer. Nu skal familien samles igen. Det er det mindste, sted på turen, ikke? Ja. Er det det her, der? Ja, det er det. Altså, jeg havde jo en idé om, at det var det, som jeg skulle sidde med nu her. Ja. Men det, sådan er det ikke. Altså, den er simpelthen aflyst, eller? Ja, det må jeg jo ærligt indrømme. Er det sådan her? Ja, det er det lidt. Det er jo en skam. Altså, det er i virkeligheden det værste, der kan ske, ikke? Men der er ikke noget at gøre ved det. Shit happens. Tim har fået halsbetændelse. Og... Men det er jo skidesynd. Det er jo mest synd for ham, kan man sige. Og vi taler turnéstart. Vi taler fuldstændig udsolgt. Ja, der var udsolgt i aften. 1300 mennesker, der glædede sig helt vildt. Vi har hørt, at der er også kommet nogen fra Norge. Ikke? Og nogle gange kommer der nogen fra Japan også. Ikke? Så det håber jeg ikke, der er gjort i dag. Så det hele er klart. Crewet har arbejdet i 3 dage, og der var lydprøver i går. Der kunne vi godt mærke, at halsen ikke havde det for godt, men det kunne have gået begge veje. Det kunne have blevet bedre. Det blev dårligere. Så han trækker simpelthen dig ind til side og siger, at det går ikke? Ja, det gør lige.
jeg har ikke lyst til i en alder af 40 at være nostalgi-act. Altså, og det er vi. Altså, selvfølgelig er vi mega stolt over det og sådan noget, men... Jeg vil gerne prøve at føre den videre og se, hvad er det, vi kan videre. Kan så, det er den kunstneriske udfordring for jer nu, det er at se, hvad er der mere tilbage? Altså, det er sidste tredje plade, hvordan kommer den til at lyde? Og et eller andet sted synes jeg, at vi har gået og luder lidt, lige siden den sidste reunion, det med, skal det gøres igen, og hvornår skal det gøres, hvor lang tid skal der gå? Og sådan noget. Så bliver vi snakket om og sagde, okay, måske vi skal tænke på det. I hvert fald skulle komme noget nyt, ikke? Ja, så var det helt klart, de brugerne var, der skal være nogle nye nummer med. Måske allermest for vores egen skyld, i hvert fald til at starte med. Altså, vind et rock cruise med DFDS, Seaways. Ja. Og Dizzy. Ja, Tim, vi spiller på vej op, og han spiller solo på vej hjem. Alene med en guitar. Altså, det er da effektivt. Det er da effektivt. Ja. Der er Tim jo meget rock'n'roll, ikke? Mm-hmm. Er det også sådan, altså, tænker du også, at det er sådan der, det er? Altså, at han står der? Ja. Og det er okay, eller hvad? Ja, ja. Det er sgu helt fint. Jeg har ikke lyst til at stå mere. Men hvis nu jeg havde vækket dig for 20 år siden, og sagde, at du skulle spille på Oslo Færgen. Jeg tror stadig, jeg synes, det var fedt. Nu så mange gønger, altså. Ja. Virker det toilet, eller virker det ikke? Det skulle virke. Jeg tror, jeg er oppe og flere gønger, ikke? Så jeg er rimelig klar med det. Jeg er jo godt bevidst om, i al sådan noget, beskedenhed, at hvis jeg ikke kommer med noget, hvis jeg ikke siger noget, så sker der heller ikke noget. Altså, så det vil sige, den der rolle, som du jo godt ved et eller andet sted, er der nemlig, at det er din karriere, det er dit talent, det er din noget, de egentlig er der på. Ja. Det er ikke noget, man sidder og siger i omklædningsrummet. Nej, det gør man sgu ikke. Selvom jeg tror, at vi alle tre er bevidste om, det sikkert er sådan. Ikke? Og det er sjovt, fordi vi snakker jo ikke om de der ting. Jeg skal bare finde ud af, hvordan vi kommer videre med det. Når det er så, når du siger det der med, at I faktisk ikke snakker om den der altså, rollefordeling, altså tænker du, altså, hvorfor, er det fordi, at det er noget, som også kan blive et potentielt risiko for bandet igen? Altså vi er stødt på et par spøgelser, gamle spøgelser undervejs, og der er vi jo heldigvis blevet voksne mennesker. Så der har vi noget at ligesom bremse den, eller du ved, lige sat os ned omkring et bord, og så faktisk gået i dybden med det, ikke? Og så sagt, hvad er det for nogle ting, der foregår her, når du gør sådan, når du ikke... Hører, hvad jeg siger, når jeg ikke hører efter, hvad du siger. Sådan gamle, gamle spøgelser. Da Dizzy Lizzy siger det højt, er det breaking news i musikkredse, at de prøver igen. Det er en hemmelighed, der skal doseres rigtigt. For når det er tredje gang, de opstår, og det egentlig var første gang, der var lykkens gang, så er det måske tøvende og med forbehold, at publikum nu klapper dem ind. Det er derfor, de har en manager, til at balancere mellem cash og kunst, til at holde dem fast, til noget så basalt at holde tiden og kuglepennen. Vi kan lige så godt starte med at skrive under. Hvad er det, jeg skal under for? Det skal jeg ikke under for noget, jeg vil være. Hvad nu? Ja, det er ikke lige meget, men hvis ikke du skriver under, får du ingen penge. Rælserne er ude i siden, ikke? Så nå, på den måde. Hvis vi så får en plade på plads, og lad os sige, at vi rent faktisk afleverer den master i løbet af efteråret, så bliver den plade trygt og kunne komme et sted i november, ikke? Jo. Men hvad så? Fordi det går fuldstændig... Altså, det går simpelthen så meget imod den normale cyklus, altså især set med danske briller, ikke? Altså, så udsætter vi en plade, men vi tager ikke på turné. Det har vi lige været. Det er sådan helt omvendt. Lige nu er det jo luksus. Det er luksusproblemer, synes jeg lidt. Ja. Det, der ikke er luksusproblemet, det er pladen. Ja. Fordi den skal være god og være færdig. Så og det er ikke for det her band luksus at lave den plade. Nej, det er svært. Ja, det går bare ikke så hurtigt. Det gør ikke. Det hænger med. Ja. Det har taget 19 år indtil videre. Ja. Hvornår er du gået fuldtids Dizzy igen? Altså, hvornår er du blevet ansat i en fabrik? Det gjorde jeg for et år siden. Hvor I tog beslutningen? Ja. Så jeg har kørt et helt år, har jeg været ansat af Peter H.
så vi netop bare kunne lave det her. Fordi det har været lidt svært at skulle lave det her, samtidig med, at man så skulle sidde og søge de der 3-4 jobs som muligt. Men var du der, eller hvad? Ja, det var jeg. Jeg har jo kørt gas i mange år, som lastvognschauffør. Så du har egentlig levet sådan et, altså... Der har været sådan et parallelt liv, hvor du kørte gas i den ene side, og så spiller du rock i den anden. Og nu er du så blevet fuldtidsansat. Nu er jeg fuldtidsrocker, kan man sige. Ja. Og det har jo været en kæmpe oplevelse, kan man sige, i forhold til, hvad jeg har været vant til at lave. Nu skulle man lige pludselig have den kreative side frem med at spille musik igen, som jeg ikke har haft i mange år. Så det har også... Ja, men så også begynde at tjene penge, altså gode penge igen, eller hvad? Ja, begynde at tjene lidt gode penge igen. Ja. Det er også det, man kan leve af det, ikke? Jo. Altså Henrik, jeg sidder, altså oplever du, at han pusher jer i det der, eller er det bare... Nej, det synes jeg ikke. Henrik er en rigtig, rigtig god mand. Han er jo den fjerde mand i bandet. Altså han har jo også et svært job, kan man sige. Han skal jo forstå os alle sammen, og så prøve at... Og piske jer samtidig. Ja, og så få alle de der brikker der til at passe sammen, ikke? Fordi vi er så forskellige, som vi er. Så Martin skal jo have det på en måde, jeg skal have det på en anden måde, jeg skal på en tredje måde, ikke? Og man ved jo også godt, man er ikke idiot, man ved godt, han skal tjene penge også. Men jeg tror, vi alle sammen er glade for det, der sker, og... Så må vi lade det være det, det er, ikke? Skal vi prøve med tænde, eller hvordan er vi? Det er 96. Jamen der var der med spillet ved det gamle kongresscenter. Og der jeg tror der var plads til 1200, eller hvad? 2200. For mange. Jeg husker som ret lille forsamlingshus, alle store vægge. Var i hvert fald kun solgt halvdelen af billetterne, tror jeg, så vi fik den anden halvdel nærmest til at bare forære til venner, ikke? Og til venners venner og til venners venners venner, så vi kunne få det til at se ikke pinligt ud. For det var det. Det var faktisk, og det er der ingen, der snakker om i dag. Altså, vi spillede også, da vi spillede i København sidste gang. Det var i sådan et nyåbnet store vega på det tidspunkt. Og der, jeg gætter, der har været 600-700 mennesker. I stedet var der kan være 1500, ikke? De havde lukket balkonerne af, der ikke var solgt nok billetter. Og så i dag, så sætter man forum ud til 10.000 på en time, ikke? Så har den fået lov at stå og koge i 18 år, eller meget nu er. Så dengang var det sådan på en fornemmelse af undergang, at I godt vidste, at det her, det var det? Jeg tror, at vi kunne ikke takle modgang, fordi vi var båret rundt i 2 år på et sølvfad, ikke? Ja. I total succesrus, og så når der kom lidt modvind der, så... Det kan vi ikke finde ud af. Så kastede jeg håndklæder. Så I var kølingbørn, inden der var kølingbørn, eller hvad? Ja, det kan jeg tror, aftalen er, at vi skal ikke gå i opløsning igen. Men jeg kunne godt tænke mig at have det som, som en aktiv ting, men noget, jeg sådan kan gå ind og ud af på en eller anden måde, i stedet for hele min identitet og hele mit liv skal bindes op på det. Ja. For at vende tilbage til det, men fordi jeg føler lidt, at jeg er på besøg i et barndomshjem. Ja. Og så de andre lidt som hoppet på, ikke? En eller anden ledertype. Der er en, der ved, hvad han vil, og han kan bruge mig til et eller andet. Fint, så hopper jeg på her. Ja. Og det var sådan, det har fungeret, ikke? Og det er sådan, at vores... Hedder det så synergi? Er det spændende, Geo? Ej, ej. Ja, ja. Men det er noget, det ikke? Min hund pisser op af Anders Akker, vil jeg lige sige. Der var en ven, jeg snakkede med forleden, som kender os alle tre, hvad jeg ser. Og så sagde han noget, som jeg aldrig har tænkt over, hvad vi tre drenge havde til fælles. Og det var vores generthed, sagde han. Og det stod jeg bare over, at vi havde generetheden til fælles. Og så tænker jeg lidt over det, så kunne jeg godt se, at vi er super forskellige alle tre, men vi er alle sammen også ret generte, hvilket egentlig er ret atypisk, når man har gang i noget så udadvendt som et rockband. Sådan. Hej. Så. Thank you.
Det var sgu da meget fedt, det der. Det er vores nye sang. Men har du andet ud? Ja. Til min spiller du det der, eller hvad? Nu er det en diktafon. Ja, var det, altså, lavede du, var det... Det er on the spot-agtigt. Ja. Hvis jeg minder mig om et andet. Udefra virker det som en enkel øvelse, at rykke pick-up'en bagud, og så bare gentage succesen, høste hyldsten, bøje sig ned efter de mange millioner på fortovet. Men det er ikke så nemt at få ro til at banke rusten af den gamle kærlighed, at ramme den delikate balance mellem at acceptere de andre og samtidig kræve sin ret. Bandet er gammelt og stort nok til at kræve, at den her proces skal tage den tid, som den skal tage. Det er alt det, pengemændene i branchen frygter. Ja, for det er jo egentlig, altså en af os, jeg sad en snak, man bør tage. Jeg ved ikke, om man bør tage den foran kamera. Nu siger jeg det bare alligevel. Det er ligesom, for nu refererer du til det, men jeg har sagt, at det her bane på et eller andet tidspunkt bør gå hen og lægge hele det der sensations- og fænomensagtige væk, og så ned og spille realistiske steder igen, ikke? Ja. Vi er i sådan en transition-periode, ikke, fra at være 100% nostalgi, ikke, til rent faktisk at gerne vil videreføre. Men du, ja, men jeg har allerede brugt isen der, for I har lavet to singler, som folk flyttede fuldstændig ud af mig også. Ja, nej, men forstår mig ret, fordi det her er det her band. Hvad kalder man det? Fænomen? Eller hvad det nu er? Er det det, det er? Altså, eller skal det tilbage at være... Hvis vi skal fortsætte som et band og ikke gå i opløsning igen og bare lave plader og sådan noget, skal det så ned og finde sådan et mere naturligt leje? Eller er det bare et band, som aldrig nogensinde kan lægge det der fænomen fra sig? Og derfor så skal man også ligesom arbejde med det og sige, at vi spiller kun hver femte år. Altså, så det ligesom kan blive pustet fuldstændig op hver gang, ikke? Altså, jeg vil sige, om det er hver femte, eller om det er hver tredje, eller om det er hver syvende, det synes jeg ikke er så vigtigt. Jeg synes, det er mere vigtigt. Nå, hvis det er hver tredje år, så du ikke fylde forum hver tredje år. Det kan du ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det tror jeg på, men du kan ikke gøre det hver år og hver anden år. Men jeg synes, at... Så er der samtidig jeg synes, det skal være eksklusivt. Ja. Så ligger der også en eller anden ting med, altså for mit eget vedkommende, det med at skulle... Hvad hedder det, parallelt køre en eller anden form for solokarriere, ikke? Og det, ja, som ikke behøver at være altså fuldstændig altså promo-wise smadagtigt på. Det skal bare have lov at få en eller anden form for, ja, en eller anden form for plads. Vi ses. Alright. Ja. Vi ses i morgen, ikke? Jo. Ja. Hej. Jamen, all right, da. Altså den skitse, du sidder, hvor lang tid er det siden, er det 2 måneder siden? Var det ikke i Aarhus? Jo, i Aarhus, ja. En måned siden, eller hvad? Ja. Et år, en måned siden, ikke? Ja. Hvor du havde fat i noget inden i går på scenen der. Ja, der var sådan en guitar backstage til bare lige at sidde og normalt bare varme stemme op og noget, ikke? Så nogle gange, så dukker der melodi op. Men det gjorde der, altså det var ikke bare en, det var ikke sådan en øvelse, det var rent faktisk... Det var et eller andet lille melodi, som så senere er blevet udviklet lidt, ikke? Og så, jeg har ikke nogen ord på endnu, men melodien ligger pretty much i guitaren med... Hensides og ord og musik lige nu, eller hvad? Nej, jeg har helt klart... Melodien er bare ligesom blevet designet. Ligesom melodidesigner. Ja. Og så er der også et B-stykke, der kunne sige... Men
er du så lynhurtig til at afgøre, hvor den skal hen? Altså, hvad for en kasse den skal i, eller hvad? Ja, den har ligesom en natur på en eller anden måde, og det, jeg synes helt klart, det er mere Tim, end det er Dizzy. Er der en eller anden form, en mærkelig form for ensomhed i det nogle gange for dig også, i sådan en proces, eller hvad? Du tænker på i sangskrivningen? Ja. Jeg kan meget godt lide at tage det selv, altså få lov at styre det selv, og så måske et vist stykke af vejen, og så få addet lidt af de to andre til sidst, ikke? Mm. Det kan jeg meget godt lide. Mm. Sådan har det altid været, det også fungeret. Jeg har det egentlig meget godt med, men der ikke er nogen, der blander sig ind til, at ingen føler, det er værd at gå videre med. Jeg har ikke været ensom som lille, men har helt klart været en enspænder, ligesom fordi jeg har været sådan lidt alene med det, som jeg godt kunne lide at lave. Der var ikke særlig mange, der spillede musik, altså da jeg var lille. Så det var jo lidt ene om. Og det gjorde måske også bare, at det var sådan, det var. Og så har jeg vendt mig til, at det fungerer bedst sådan, ikke? Og så lider jeg også lidt af det handicap, som både er måske nogle gange en pæn i hjulet, men andre gange er det også et drive, og det er det der med at ikke kan finde ud af at høre på, hvad andre har at sige. Altså, så nogen, der byder ind med noget, så forringer det, jeg allerede har gang i, ikke? Og der kan man sige, altså det er selvfølgelig super arrogant og selvisk og bla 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 bla. Og gør det måske også lidt ensporet på nogle punkter, men andre gange, så er det også et vildt drive, det der med, at man kun kan tro på sig selv, men derfor tror også rigtig meget på sig selv, og så er der kun én vej frem, men det er også frem. Så er vi dem, der kører, eller hvad? Ja, det tror jeg. Du bakker den også ind i mig. Hun er da helt væk. Hallo. Okay. Er der noget galt, er det ikke? Er der noget galt? Det kører da ikke helt. Der er et andet liv derude, der hører din musik til alt muligt. Altså, er det ikke syret nogle gange? Jo, det kan være hvem som helst, men det er jo også det, altså, når man møder dem, ikke? Og det er sjovt, at man er en del af noget større. Så det mærker man også med sin familie. Nu har jeg jo en kæreste gennem 2 år, ikke? Og det er sådan lidt svært for dem at forstå, hvad er det egentlig, du laver? Jamen, altså, jeg er jo rockmusiker, altså. Hvad gjorde du egentlig med alle de penge, I fik mellem fingrene dengang, hvor det totalt tog afsted? Ja. Hvad gjorde jeg dem? Altså, når man kan sige, sidste gang i 10 dage, jeg købte jo en lejlighed og sådan nogle ting, ikke? Nå, men jeg mener dengang, hvor I brød igennem, når I er 18, og I har... Ja, der var jeg 18. På alle måder? På alle måder var jeg 18. Så du svinede, pengene væk, eller? Jeg kørte Mercedes, og jeg havde store guldkæder. Og jeg havde fest. Var det godt, at alle klichéerne, de på en eller anden måde passer? Det hele var der. Har du også sne i næsen og alt det der? Ja, nej, dog ikke. Altså, der var noget røg. Men de der tre slutningsslag. Ja. Det er værst, ikke? Jo, jo. Fjer til. 1, 2, 3. Så kunne man eventuelt lægge en stor på, altså dum, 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 et eller andet. Okay. Så den ikke står helt nøgen, ikke? Altså som start? Ja, det kunne du godt. Okay, 1, 2, 3. Hvad fanden tæller vi så? 1, 2, 3, 4. I Dizzy Miss Lizzy er sammenhængskraft ikke længere noget, man skændes, snakker eller aftaler sig til. Det ligger i det at skabe noget sammen. Måske er det ret banalt, at deres kreativitet dybest set er en kærlighedsaffære, version 3.0. Altså det, som vi ligesom har gang i nu, der kan du høre især Søren, hvor meget han ligesom
kommer til sin ret. Altså hans personlige spillestil og meget den egentlig præger det færdige lydbillede, ikke? Og som gør den her trio til den her trio. Og faktisk ret godt, måske ret godt bevis på, hvorfor man ikke bare lige kan skifte folk ud i det her band. Fordi det er noget personligt spillestil, som gør sounden, som det er. Ikke? Du spurgte mig også på et tidspunkt, om man ikke bare kunne tage en Tim-sang på akustikgitar, og så bare skrue op, og så var det en Dizzy-sang. Og det, ja. Så nemt er det ikke helt. Fordi hvis han ikke føler Søren, at den ligesom spiller for ham, så kan jeg jo så godt parkere den. Ikke? Ja. Så. Rangerer man Smukfest som et eller andet? Altså har det... Er der den venue, er den særlig? Eller? Ja, det er den. Jeg er lidt i tvivl om det her arrangement i dag, fordi det er jo første gang, at vi slutter af. Det har jeg aldrig prøvet før. Men det er også det. Vi har spillet mange festivaler nu, ikke? Så du ved, tænker folk, det har vi sgu set, så tager vi hjem nu, ikke? Ja. Trænger også til en ordentlig seng at sove i. Et eller andet. Jeg har svært ved at vurdere, hvor mange der gider at blive hængende. Ja. Man krydser fingre. Der er noget, der siger mig, at det godt kunne blive helt vildt fedt. Og så er noget, der godt kunne måske tegne på, at det kunne blive sådan lidt... What? Nu må vi se. Ja. Men vil det være sådan i aften, når I altså, går af øsen, altså er det sådan lidt et punktum for jer så nu? Nej, det er det ikke. Det er det slet ikke. Nå. Der er ingen tvivl om, det er et af højdepunkterne på sommerturen på Skanderborg her. Jeg bliver ved med at kalde det Skanderborg. Det må man også godt. Ja, må man ikke det? Jo. Men nej, altså på tirsdag, der står vi jo ude i vores nye studie / øvelokale og skal prøve at få de sidste nye numre i hus, så vi kan forhåbentlig byde ind med det der pladeværk slutningen af året. Ja. Jeg lige hvor langt vi skal op. Helt ind til scenen. Så skal jeg lige... Det vil være ærgerligt, at vi er afvist her, ikke? Ja, jo, det er jo lidt trist. Hvor mange der er derude nu? Cirka en fjerdedel af festivalgæsterne har forladt. Okay. Og der fik de lige afsløret lidt der, kunne jeg se. Ja. Så falder tæppet, så vi kan få det væk. Og fordi det står lige øjeblikket, står sådan herinde på scenen. Det er der. Ja, når den slutter, så tager vi det. Jeg foreslår noget. Ja. Er det for tæt på, hvis der, hvor vi starter med riffet til næste nummer, det hvor vi plejer at køre den op. Ja. Det var han begynder at komme ind med store trommen. Lad det falde der. Det kan det jeg vil helst ikke, det er fint nok. Jeg vil bare ikke gøre det midt i pyveslaget. Store trommeslaget kunne være meget godt. Kunne du forestille dig det? Og så lige trække lidt væk, fordi vi holder det stramt, men der er meget. Der er noget tilpasset, utilpasset over Dizzy Miss Lizzy, og restløsheden er en del af deres genkomst.
Bag trommerne og på bassen er der en gasmand og et postbud, begge på helt rette afveje. Og Tim Christensen er en strejfer, som for en tid lige flytter ind, men altid lader kufferten stå inden for rækkevidde. Så det er faktisk en slags raketvidenskab at genantænde de tre stjerner, der egentlig var slukket som band. Der var faktisk et sted, hvor jeg, det hedder ikke at falde i søvn, det var synd at sige, men man drifter på en god måde, ikke? Et sted hen, og så vågner op, måske, I don't know, et halvt nummer længere henne. Så man virkelig bare overgivet fuldstændig til musikken, og det nærmest har stået og spillet sig selv. Ikke? Jeg har ikke været bevidst om, hvad jeg spillede og sunget, jeg bare råd hen. Det er ret specielt, det havde jeg et par gange i dag. På en god måde. Og så har man virkelig også overgivet sig til momentet på en eller anden måde. Og det er fedt. Det er også med til at netop ikke at gøre det for rutinekedeligt og ja, endnu en dag på kontoret. Nu kommer din vin. Nu kommer min vin. Lad os, du siger så, så jeg ikke tid til at snakke med dig mere nu. Altså, skal I noget igennem det der i den her uge, eller hvad? Ja, det går lidt på, ikke? Det har du i anlægget. Altså, man kan sige, Flying lavede vi i går. Og den, der hedder Mindgasp, fik vi også i kassen i går. Nogle af numrene har vi jo fandme arbejdet på. Ja, ja. Så har de taget op, og så har de lagt ned, og så har de taget op igen, og så har vi arbejdet mere på det, og vi er ikke så hurtige. Vi er jo tre mennesker, der skal være tilfredse med det, vi laver, kan man sige. Og Tim er jo meget perfektionistisk, som han er. Mm. Han kan jo sagtens bruge et helt år på, og det er, hvor hverandre siger, prøv altså, er nødt til at... Altså, vi er super glade for det her nye materiale. Det kommer på ingen måde til at kunne konkurrere med Silver Flame og Waterline og alt det der. Det gør det jo ikke, det ved vi jo godt. Men det der med, at der er en plads til det, hvis vi nu var 100% nyt materiale, hvor mange vil så egentlig stå der, ikke? Og hvor mange vil så være glade for det i virkeligheden. Mm. Det er også derfor, vi snakker om, når den her plade engang kommer, forhåbentlig det nye år, starten af det nye år. Ikke spille særlig meget. Nu har vi jo også spillet hele 2015, men måske lave nogle få koncerter, mindre steder, hvor man er lidt mere stedig, og så spiller simpelthen bare hele den nye plade, og så måske et par gamle til sidst, ikke? For lige at runde af. For sådan der overgang fra fra 2010 at være ren nostalgi, 2015 for at være igen nostalgi, men lige med nogle nye krydderier ind i, og så prøver så at arbejde sig over i den lejr, som er et bane, som er aktivt, altså og er kigger fremad og ikke kun tilbage. Det er det, som vi gerne vil, ikke? Det er ikke første gang, at en stormende og vild affære ender i et fornuftsægteskab med særeje. Men når musikken spiller i Dizzy Lizzy, så er det ikke to mod en. Det er Tim for alle, og alle for Tim, så længe det varer. Det er jo ikke hele min person og identitet, der er bygget op, eller der er hængt op på det her projekt. Hvis der er nogle ting, der ikke fungerer her, så kan jeg gå et andet sted hen og måske prøve at give det en anden chance, ikke? Værende i Tims sololand der. I gang med det, skulle det fungere. Hvis det ikke fungerede, så var det døden, ikke? Så var det... Altså, så var det nul. Det er det ikke i dag. Skulle have haft hunden med, mand? Ja. Det har regnet i dag. Hele dagen, hele natten, 7 dage. Fuldstændig. Nej. Ja.
Nu sidder han derinde og stemmer. Tænker I sådan, altså har I det sådan nogle gange, at hans kilde, der må ikke løbe tør? Eller er det okay? Ja. Der er jo det, ja, det ved jeg sgu ikke. Der er jo det, der er. Ja. Det tror jeg, men der er meget, tror jeg. Mm. Har der altid været sådan en, uden at vide det, har der været en alliance mellem jer to på en eller anden måde? Altså, er I lige med brødrene? Ja, vi spiller jo basser og trommer, så det er jo, vi har jo bare, også på scenen, der er det jo ligesom mig og Martin, der er. Altså, vi har en eller anden bund- og rytmesektion, der bare skal fungere, jo. Altså, vi følger jo ham jo alligevel med øret, men vi har jo mere det der spil med hinanden, ja. Ikke? Hvor vi lige er henne, og nu skal slaget lige være der, nu skal vi lige gøre sådan, hvor team måske er lidt mere. Ja. Det har aldrig sådan været opdelt. Det har det ikke. Nej, ikke på den måde. Nej. Kæft, var der stille, mand. Om lidt besøger vi nogle af de omkring 1.000 danskere, der har valgt at flytte til et land med sharia-lovgivning og et liberalt forhold til menneskerettigheder. Danskerne i Katar på DR2 om lidt. Og så er det værd at nævne, at Dizzy Miss Lizzy med Tim Christensen her i front blandt andet spiller i 1000-årsskoven i Odense på festivalen Tinderbox juni næste år. Før vi tager til, ifølge den internationale valutafond, verdens rigeste land Katar og møder danske bosættere, skal vi lige en tur omkring blandt andet DR3. Se med her engang.